Jeg filmer nu. Nej, vent og hvordan ser sådan en fjernsyn egentlig ud indeni? Kan man ikke? Holy shit! Er der noget i kassen? Jeg vil gerne have min kugle. Der er kugler heri! Shit! Der er bare kugler herinde under. Skal vi ikke se, om det stadig virker? Jo! Strøm et eller andet. Holy shit! Der er bare kugler herinde under. Det er 1920 kugler gang 1. Hold lige. Shit. Lad være med at gøre det derhjemme. Det er så havnen fedt. Er vi over det her? Jeg gider fandme ikke betale licens. Se, det er hvad det er.